Så får vi hende med igen, min søde kanin, Annemette. Men vi endelig husker at like af en min fin mobil. Og vi får også lige en anden kanin med Isabella. Man er elsket og ønsket og værdsat. Altså, er du lykkes med det at få nye gode venner? Jeg har ikke gjort forsøget. Hvorfor? Nej. Fordi det gør for ondt, hvis man bliver stukket i ryggen. Så vil jeg nok bare være alene. Og det har jeg valgt. Fordi det gør for ondt. Jeg har ikke lyst til at komme i helvede igen. Men du skal jo ikke fortsætte dit voksne liv. Nej. Men det andet, det har simpelthen påvirket mig for meget. Ja. Så jeg har lyst til at tage den chance. Hvad siger du som psykolog til det her? Det synes jeg er ret hæftigt at høre det her. Men det kan jeg godt forstå, hvis man er altså virkelig oprigtig bange for, at det bliver det samme en gang til. Ja. Der er ikke nogle lette løsninger, hvad det her angår, så det er sådan, at give tre gode råd hurtigt. Det findes ikke, fordi det er en lang vej, den modsatte vej, ikke, som starter med nogle bitte små skridt. Det handler om, at tilliden skal bygges op igen. Tillid kan jo godt være tillid til ens familie eller ens forældre. Altså prøv ligesom at finde nogle personer, som man lige så stille kan begynde at stole på, vil en det bedste. Det er meget, meget små første skridt på vejen. Så man hopper jo ikke bare ind i et nyt fællesskab og siger, hej, her kommer jeg. Hvem vil være venner med mig? Så fungerer det. Du er førtidspensioneret i dag, er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Carina, du er sygemand lige pt. Men til gengæld så har du altså 10 års butikschefs karriere bag dig. Ja. Så det, altså jeg mener, det formåede du at bygge op, det kræver noget at stå der og køre. Du har både kørt en faktorbutik og en Aldi-forretning. Ja. Hvordan var du i stand til at tage det skridt? Jamen, jeg ville faktisk have været på kontor, men så fik jeg tilbudt en elevplads i Aldi, og så fangede det mig bare. Og da jeg var færdig som elev, så tænkte jeg på, at nu ville jeg gerne have en egen butik. Hvor fandt du styrken til at gøre det her? Jamen,